Hej, Bobler. Velkommen til en helt ny episode, som I nok kan se på titlen. Jeg er skudt i gang med en Brøndby-karriere. En karriere, hvor det altså ikke bliver ligesom sidst med, hvor jeg simpelthen spiller alle kampe. Og så i starten den her lille turnering, som jeg sad med, når jeg var pæn international cup. Jeg kender altså ikke nogen klubber, nogen til lige Blackburn Rovers selvfølgelig, og Wallerham United har jeg selvfølgelig hørt om. Men ikke det der lille kirke dansk. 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 Jeg ved dem. Jeg selvfølgelig. Kvartfinalen. Jeg tror faktisk godt, vi kan nå finalen, men ja. Det er fint. Selvfølgelig for, at det er lidt lige meget. Det synes jeg faktisk godt, at jeg kan give mig ret i. Jeg har faktisk nogle okay, men måske lidt en angriber også. Vi har sådan en følge Pukki og Wilczek. Men faktisk lidt en Kasper Riskov, tænker jeg lidt. Jeg kan ikke ud og kigge på nogen endnu. Det gør jeg i episode 2, ligesom jeg ikke gjorde i min dobbeltkarriere, men det gør jeg så i nogle af de første afsnit. Men lad os bare se og komme til vores allerførste kamp. Jeg første kamp mod Blackburn Rovers, hvor jeg så giver. A lot at stake and a lot of been trained this week. They've been polishing up the diamond in midfield. Nu ser du lige op. Du kan gøre det. Nu vil jeg se på. Ej. Det er rigtigt alligevel. Ah. Det kunne godt have været bedre der. Ja, en ny boss. Det er så mig. Drengen. De her. Den her person. Vi skal lige sige, at jeg fortsætter stadig. Jeg fortsætter så med en Bruce Dortmund-karriere. Men tak for min chance. Okay. Det løg, det løg. Gør du. Impermin. Der. Gældig mål. Camille Wilson. Første mål. Lidt mål. Smuk. Så. Skal vi skal nok på det seneste sammen. Lad os se. Boysen. Men. Ikke så god rolle at ringe op til. Kan vi se? Pukki. Jeg kan ikke mig. 2-0 over Blackburn Rovers. Og så står den 2. Det er godt blik. På den første plads. Og Wotherham United. I næste episode skal vi altså møde Wotherham United. I må mange gange, fordi tak fordi I gider at se med på den her kanal. Og mange tak fordi I gider at se med på den her episode. Hej hej.